alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hvis I ikke følger mig på Instagram eller følger med på Snapchat, så er I nok ikke klar over det her. Jeg har fået mig en sponsor. Mit samarbejde er med Fitness Nord, som I måske kan se her på pakken. Jeg ved ikke, om I kan læse det. Jeg har fået min første pakke fra dem i dag, og derfor tænker jeg, at jeg vil lave en unboxing på den. De har en masse lækre produkter, og jeg synes helt klart, at det er værd at gå ind og tjekke deres side ud. Derudover kan I få 10% rabat, hvis I bruger rabatkoden SARA10. I skal bare skrive det, når I har lagt jeres ting i indkøbskurven, og I skal til at betale, så er der sådan et eller andet, der hedder en promoveringskode eller et eller andet. Så skal I bare skrive SARA10, og så får I 10% rabat på jeres ordre. Nu til den her lille sag her. Jeg er lidt spændt på at se, hvad der er i. Så nu lukker vi lige op, ikke? Klokken er sådan der 7:30 lige nu, og jeg skal faktisk hjem til nogle af mine venner. Men wow, jeg kan lige låse døren. Jeg er bange for at få indbrud. Jeg er ikke så god til at være alene hjemme om aftenen, når det er mørkt og sådan der alene. Alright. Ej, jeg er faktisk lidt spændt på det her. Det er faktisk lidt Greyhound. Ej, jeg holder fandme en bil derude. Jeg er fandme bange. Jeg tror, den er kørt igen nu. Måske skulle jeg have fundet et eller andet til det her. Det er fandme besværligt. Sådan der. Smukt. Okay, når jeg lige åbner pakken her, så ser den bare lige sådan her ud, når man kigger ned i. Og det første, jeg kan fiske op herfra, det er en shaker. Woohoo! Man kan altid bruge flere shaker, og det mangler faktisk også lidt. Den kommer bare med sådan en her, hvad fanden kalder man det? Sådan en filter, eller hvad fanden kalder man det? Sådan en, der når man ryster det, så bliver proteinpulveret whatsoever, men nu lige drikker, så bliver det sådan der blandet op. Jeg ved sgu egentlig ikke, hvad man kalder sådan en. Men den er super lækker. Og så deres logo lige heroppe på toppen. Så fisker jeg faktisk lige en shaker mere op. Der var faktisk 2 shaker i. Det var faktisk mega fedt. Okay, der er lige en... Hvad fanden er det? En ekstra minipakke her i. Prøv lige at se alt det her lækre stas, der er hernede i. Alright. Nu hiver jeg altså bare lige det her op, ikke? Fordi jeg er ikke sådan der til bare at åbne ting, så der muligt, jeg hiver bare op. Det lyder ikke være så fint. Nej! Proteinchips. Nej, hvor lækker. Den første her, det er fra Body. Jeg vil lade lige også på Body. Nej, den første her, den er fra Body Fit, og det er smart protein chips, og der er 92 kalorier i, og så er der 74% mindre fedt. Spændende. Det er bare sådan der original smag. Og så har jeg fået 2 fra Novo Easy Protein, og der er 10 gram protein per pakke, og 65% mindre fedt, og den ene det er med barbecue, og den anden det er med sådan noget sweet Thai chili. Thai chili, det har jeg fandme aldrig hørt om. Dem glæder jeg mig fandme til at smage. Det er bare sådan nogle mini-pakker, så det er sådan der mega nemt at have dem på farten, eller bare lige sådan en aften, hvis man ligesom der skal hygge sig eller sådan noget, ikke? Så er det fandme lækkert lige at have sådan lidt. Alright, der er lige nogle forskellige andre små ting her. Wow, nej, hvor er det lækkert. Nu piller jeg lige det her op, ikke? Sådan nogle her små poser og alt muligt forskelligt hernede, ikke? Hvor lækkert er det her ikke lige her? Okay, det første jeg lige vil vise jer her, det er Pandy. Proteinslik. Fuck ja. Den første her, det er sådan nogle salty. Jeg ved fandme ikke, hvad man siger det der. Kettlebells. Det er sukkerfrit, og der er 16 gram protein per pose, og der er 4 gram BCA per pose også. Og den anden, det er sådan nogle sure nogle. Soda shakers hedder de her. De er også sukkerfri, og der er det samme gram protein i, og det samme gram BCA i. Og så er de søde med stevia. Den glæder mig til at smage. Jeg synes, nogle har sundere alternativer. Jeg ved ikke, så kan man nyde det med lidt bedre samvittighed, hvis det her er lækkert, ikke? Det næste, det er sådan nogle prøver på... Jeg tænker, det er proteinpulver, der står whey DNA. Eller hvad? Jo, det er proteinpulver. Og det er med mælkechokolade. Lækkert. Og det er fra Finish First, eller hvad? Jeg ved sgu ikke. Jeg er ikke så god til at finde sådan nogle her mærker på alle de her produkter, fordi jeg synes nogle gange, så står det bare sådan der, og så står der alt muligt på, og jeg bliver mega forvirret, ikke? Men lækkert, man kan sgu altid bruge noget nyt proteinpulver. Og så var der helt vildt mange sådan nogle masse forskellige små alt muligt. Og det er... Wow, 2 sekunder. Okay, det er 4-5 forskellige fat burners. Fat burners. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Den ene, det er med ananas. Og den anden er med lime. Og så er der en med lime mere. Og en med ananas mere. Og en med lime mere. Det glæder jeg mig til at prøve. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Men det ser sgu... Kan I se det? Det ser sgu hardcore ud. Så var der lige noget prøvet her på Fat Loss Ultra Lipo 6 med fruit punch. Hvad fanden er det? Og så er der... Det er pre-workout. Der er blevet pre-workout her med ananas også. Det glæder jeg mig til at prøve. Jeg er blevet helt vild med pre-workout. Jeg ved ikke hvad, men det gør sgu et eller andet, ikke? Og så er der konkret et eller andet. Der er kreatin.
med lemon og lime fra Premier Sport. Der er 2 servings i. Okay, det bliver spændende at prøve de her. Jeg får faktisk mega godt i sådan nogle prøver, ikke? Fordi så skal man bruge mega mange penge på alle mulige produkter, hvis nu de bare her dårligt slet ikke fungerer for en. Så derfor synes jeg bare, at sådan nogle prøver er mega lækre. Så kommer vi til noget af lidt bunnier her. Det første, jeg har bestilt derfra, det er en Smart Cooking Spray fra Body & Fit. Og det er simpelthen sådan en spray her. Den her spray-agtige ting. Jeg har bare bestilt den originale. Man kan også få den med kokos. Men en spray, man kan spraye på panden i stedet for at bruge olie og smør og sådan noget. Og så kan du stege på det, sådan så panden ikke går i stykker, ikke? Så kan du stege det her. Det er faktisk skidesmart, og jeg har faktisk længe tænkt på, at jeg kunne tænke mig sådan her med, hvis jeg kunne få den. Og så synes jeg bare, det var her nice, men lige kunne få den derinde. Og den koster kun 30 kroner. Så har jeg bestilt noget, jeg vil prøve sindssygt længe. Og det er den her One Up Nutrition BCA. Jeg ved ikke, om I kender hende, men Anlela Sagra, et eller andet, I don't know how to say that. Hun er nemlig sponsoreret af det her, ikke? Hun bruger den her BCA, og jeg har længe vil prøve den. Jeg synes, den så mega god ud, og jeg har læst rigtig meget godt om den. Det var helt perfekt, men jeg lige kunne få den anden. Den er med Candy Watermelon. Jeg lige få pakke den op en gang. Wow. Skal vi lige prøve duft? Jeg elsker sådan noget her. Jeg elsker sådan noget her, når man lige får det, ikke? Fordi jeg synes bare det her, det er sådan der ligesom, da man var lille, og man sådan der pakket julegaver op eller sådan. Så har jeg bestilt nogle Quest bars, fordi at jeg er fucking stor elsker af Quest bars. Jeg elsker Quest bars, og jeg elsker proteinbars, og jeg synes bare, det er mega hyggeligt, og jeg synes, det smager mega godt, og derudover er jeg faktisk også lidt kritisk med, hvilke proteinbarer jeg vælger, fordi at man skal faktisk være ops på, at der er sindssygt meget sukker i mange af de her proteinbarer, så man skal altså lige kigge bagpå, eller se sådan der foran, hvor meget der står. Nogle gange står der sådan der, hvor meget sukker der er i. Så er der 20 gram protein i per serving, og jeg har bestilt en, som jeg kan prøve før. Den er med S-mors, og jeg ved ikke, hvis I ikke kender Quest bars, så synes jeg helt klart, at I skal prøve dem. De koster ikke særlig meget på Fitness Nordics hjemmeside, og især ikke, hvis du bruger rabatkoden også, så kan du altså få 12 barer for ingen penge. Og derinde på deres hjemmeside, der har de sindssygt mange smagsvarianter. Synes jeg ikke, at I skal gå ind og tjekke dem ud, fordi Quest bars, det er bare nogle af de mest fantastiske proteinbarer overhovedet, man kan spise. Plus de smager godt, og plus du kan komme i mikroovnen i lille ovnen, og så bliver det sådan der kage-cookie-agtigt. Og jeg elsker bare Quest bars, og det er bare, og jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at smage den her med S-mors. Så havde lige for 2 uger siden fået en nyt mærke. Mærket hedder Gym Queen. Der har jeg bestilt 2 ting bare, og det er faktisk de sidste 2 ting, jeg lige vil lige her, så vi skal kassen lidt væk. Den første ting, jeg har bestilt, det er proteinpandekager. De hedder så Queen Pancakes, og der er lavt kulhydratindhold, og så er der ikke så mange kalorier i, og så er der lavt fedtindhold og høj protein, og så står der aspartam, nej, det ved jeg sgu ikke, hvad det betyder. Der er 174 kalorier i per portion, og jeg har bestilt den originale. Man kan få den med sådan der forskellige smage, men jeg har bare bestilt den originale, fordi at jeg kan sgu godt lide sådan en gang almindelige pandekager, og plus at så er det her jo lige en lille smule ernæringsforbedret, hvilket bliver sindssygt spændende, og så har den en mega sød indpakning. Overvej lige sådan der, hvis man er pige, og så den her indpakning, altså den er fandme sød. Altså den kan man sgu da ikke stå for. Der er sådan der lyserød, og sådan bare videre. Så den kan jo stå fint fremme, den er ikke grim. Så har jeg bestilt noget proteinpulver fra samme mærke også, og den er da egentlig også meget fin, synes jeg. Og den har jeg bestilt med chokolade. Jeg manglede faktisk noget nyt proteinpulver. Jeg havde ikke rigtig mere proteinpulver, fordi jeg har lige solgt mit gamle, fordi det synes jeg ikke smager særlig godt. Jeg glæder mig til at prøve den her. Så girls, og jeg dufter lige til den. Nej, hvor dufter den godt. Den dufter virkelig godt. Og der er 500 gram, der er et halvt kilo i den her. Jeg glæder mig faktisk super meget til at prøve det her. For det er helt nyt, og gå helt klart ind og tjekke det ud. Og de har en masse tilbud på alt det her. Jeg synes, det er mega fedt. Det var faktisk alt for mit unboxing haul-agtige Fitness Nord ting. Husk at gå ind og følg mig på Instagram, der hedder SaraG2001, og husk at følge mig på Snapchat, der kommer daglige snaps op og bla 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 bla, der hedder Sara Gør det. Alle produkterne er linket nede i beskrivelsesboksen, og selvfølgelig Fitness Nords hjemmeside. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og så husk at gå ind og tjekke nogle af de ting ud, hvis der var noget af det, I synes, der lød spændende, fordi jeg glæder mig helt vildt meget til at prøve alt det her. Altså, især girls, det her, ikke? Try that out. Yes, jeg håber, at I kunne lide videoen, og så håber, at I har det sindssygt godt, og så ses vi selvfølgelig snart igen. Hej hej!